en kaffe og bælge. Det får man ikke den sorte gud, der får man skal se. Den sorte gud, det skal Morten være tus. Fordi jeg lærte dig at kende. Man skulle da være svin, hvis man ikke kunne tage en kaffe og bælge mere. Man skulle da være svin. Jeg synes ikke, at du er giraskorban. Når jeg er svin. Og skulle man ikke være svin, hvis man ikke lige kunne tage en kaffe og bælge. Ikke for